Hvad fanden sker der med det her? Med det her? Det her giver ingen mening. Sindssygt, nu var du sat på. Au. Au. Ja. Og kameraet oppe. Dis. Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Hvad er det her? Hvor er jeg? Det er et iPad. Hvem er du? Er du min samvittighed? Ja, selvom jeg er lige foran dig. Er du en talende græshoppe? Ligner jeg en... Er du så en... Du er en anime... Du er en manga-person, som er ved at tale til mig for at sige, at jeg skal lave mere manga. Ja, okay, nu bliver det alt for japansk. Nå for satan. Er der nogen speciel film, du glæder dig til? Ja, jeg glæder mig til en ny Godzilla-film. Ja, der er også kommet klip og alt muligt. Videoklip. Det er den skulle blive fed. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig også til... Jeg ved ikke helt, hvad jeg glæder mig til. Det våger du at kigge på. Du skal ikke... Tag dig sammen. Nej, så du betaler bare for en lille del. Sayonara. Hallo alle sammen. Subscribe, send en kommentar og læg et link. Hej, Sensino! Like, okay, jeg er lige glad.